Hans fucking Peter, hvad laver du? Hvorfor sidder du bare her, Glormand? Du sidder her hele tiden, du laver ingenting. Hvorfor er det mig, der skal styre alt det her? Jeg forstår det simpelthen ikke. Hvorfor har du bare lagt alt ansvaret over på mig? Altså, du kan sgu da ikke bare sidde her og glo hele dagen, vel? Hvorfor griner du? Det var bare sjovt, fordi Bubber kommer lige om lidt, og vi skal snakke om skæld ud i dag, så jeg vil bare lige sådan varme lidt op. Det er næsten lige, what the fuck? Skal du skælde Bubber ud? Det ved jeg ikke, det kan godt være. Okay. Jamen, hej og velkommen til dig, Bubber. Hej. Tusind tak, fordi du har lyst til at være med i dag. Har du det godt? Ja, jamen, jeg har glædet mig og er spændt og nervøs, men spændt og sådan på en eller anden måde også lidt glad for at blive inviteret. Jamen selvfølgelig. Det er super fedt, at du har haft lyst til at komme i dag. Ja. Du er jo, altså alle kender dig jo. Du har jo lavet noget af det tv, som vi har fulgt med i fra. Vi var helt små og set religiøst hver søndag i hvert fald. Sådan. Så det er super fedt, at du har lyst til at være med i dag, og vi skal rundt om et par forskellige emner i dag. Vi skal lave en challenge. Vi skal snakke lidt om skældud. Så vi har mange ting, vi skal nå. Ja. Først vil vi lige høre dig. Hvad går du at lave for tiden? Lige nu der laver jeg børnefjernsyn. Ja. Jeg laver fjernsyn på noget, der hedder Ultra, som er en kanal, der er en niche-kanal, som tager sig af 7-12-årige. Mm-hmm. Og det er fantastisk at få lov til at lave fjernsyn, for jeg synes, det er en fantastisk målgruppe. Ja. Det er meget udfordrende. Ja. Vi har stalket dig lidt på dine sociale medier, og hvordan du ligesom er jeg på det. Jeg har ikke så mange. Nej. Nej, det fandt vi ud af. Ja. Ja. Lad os altså, lige du er i hvert fald forholdsvis godt med på Instagram, altså næsten 60.000. Det er meget godt. Ja, det er rigtig godt. Det er meget godt. Det her synes vi begge to er sindssygt flot. Det er også bare tændt med mobil, eller hvad? Det har lige været i Spanien. Men altså, man kan se, det er jo helt vildt. Altså, du lægger bare et billede op, det er flot, men der er ikke nogen tekst til, men alligevel så engagerer dine følgere sig utrolig meget. Du har mange kommentarer på dine billeder. Altså, det vidner jo lidt om, at folk de virkelig interesserer sig for det, du laver, og interesserer sig for dig som person, at de kommer med feedback, selvom der måske ikke engang bliver opfordret til feedback. Men jeg er glad for, at du siger det, fordi det er jo ligesom på en eller anden måde, det er også bare en vinkel, og man tænker bare, fordi jeg lægger jo ikke det her op for at få feedbacken. Nej. Men jeg tænker det viser noget, hvor jeg er lige nu her. Ja. Men, og så ved jeg jo så heller ikke, fordi der er sikkert også system med det, hvor meget skal man putte på, hvor lidt skal man putte på, hvornår skal man poste. Der har du jo en hel... Ja, altså, jeg har det udgangspunkt, at jeg siger hver morgen klokken 7, der står børn op, og min målgruppe, det er meget sådan fra 13 til 18 år. Og hvor ved du det fra, altså? Det kan jeg se blandt andet på YouTube. Okay. Der kan jeg gå ind i statistik, og så kan jeg se, hvem der er, der simpelthen ser mine videoer. Okay. I den time, der har jeg fået på under en time, har jeg fået 1000 likes. Og normalt, hvis jeg lægger et billede efterfølgende, så tager det flere timer. Så du står op klokken 7 for at lægge et billede på? Ja, og så kan jeg godt finde på at sove videre. Jamen der kan man se, man kan bruge Instagram på alle måder. Og det er også derfor, at Instagram er fantastisk, fordi der er ikke så meget bullshit. Nej. Okay, næste element på programmet er noget for noget. Og det her det er det element, hvor vi ligesom skal snakke om dagens emne, som jo er skæld ud. Hvad er din holdning så til skæld ud generelt? Jamen, jeg vil sige, altså skæld ud er jo det er jo et middel. Ja. Der er jo nogle regler og nogle retningslinjer. Ja. Og dem bliver man jo nødt til ligesom at overholde. Hvis man så ikke overholder den, så kan man måske råbe op, eller man kan sige hallo, eller du ved, give en advarsel. Og så, hvis det ikke bliver hørt, så kan man råbe lidt højere og håbe, det bliver hørt og sådan noget. Men i virkeligheden, så er det jo også bare på en eller anden måde bare kedeligt i virkeligheden, at man behøver at skælde ud. Ja, fordi der er jo ikke nogen, der jeg håber ikke, der er ikke så mange, tror jeg, som nyder det. Nej. Det, der sker, er, at der er simpelthen en præmie på højkant. Og hvis din historie bare er super fed, så har du mulighed for at vinde 25 sekunders monolog, hvor du kan snakke om lige, hvad du vil her på programmet. Til gengæld, hvis den er meget kedelig, så ender vi hernede på 5 sekunder, som du kan få at freestyle i. Ja, jeg kan huske, en gang var vi på et hotel, og det var også under en tv-optagelse, så kom vi grinende op af en elevator, vi banker afsted, vi bor alle sammen fordelt på den her etage, og vi kommer så ind på den der etage der, og vi snakker, og tusind tak for i dag, og vi er klar, og klokken er vel 12 eller sådan et eller andet. Så lige pludselig så fløjter en af de der døre op fra en af dem, som også bor på den etage. Og han taler så med sådan en fransk accent på engelsk der, ikke? Så siger han så, this is a hotel, please be quiet! Og begynder han så at forklare, han står her ved at klæde sig af, så han kommer ud med sådan en knappe skjorte op. Oh, sorry. Og så han lukker døren der, ikke? Der var vi jo flade af grin. Fordi, altså,
på en eller anden måde var det bare sjovt at se sådan en lille prop, der bare ryger ud af det der, og begynder at råbe og skrige på den der gang der. Og så begynder vi at snakke videre, og prøver selvfølgelig at dæmpe det. Mm. Og han står så lige inde på den anden side der og hører, så han lige er klar en gang til. Og der han så taget, river han så skjorten af, mens han er der. Og så går han hen, ligesom sådan, og skal bryste sig. Og så kom den nemlig, og den siger vi stadigvæk, når vi mødes. Så siger vi så, this is a hotel, this is no home, begynder han så. Fordi franskmænd kan ikke sige H'er. Så it's a hotel, it's a no home. Og så begynder han så at råbe og skrive. Så han er virkelig... Så der er et eller andet, på en eller anden måde, er der noget fuldstændig rigtigt i det der at kunne skælde ud. Og jeg forstår også godt, den fløjter af. Ja. Men på den anden side, så er det også nogle gange sådan lidt, når voksne mennesker skælder for meget ud. Fordi vi tager jo ikke mere eller mindre stille, at han kommer ud. Og det giver også bare anledning til at snakke videre. Og råbe mere op. Hvis der er noget, man ikke må, så har man jo lyst til at gøre det. Det ved jeg ikke. Tror jeg bare en del af naturen. Og der er det bare sgu meget federe, netop det der med at kigge og sige, prøv her at kigge lige. Mm. Jo, selvfølgelig. Jeg synes helt klart, at det fortjener en 25 sekunders fritale. 25 sekunder om hvad som helst. Men kan vi ikke bare starte med en Instagram der? Jeg hedder Bubber Instagram, og det er lige ud af en anden vej. Og det kan godt være, at jeg er startet, så du siger bare stop. Okay. Og den hedder så Bubber Instagram. Og det gør den, fordi at der var faktisk en, der havde taget mit navn. Jeg ville jo bare kalde mig Bubber på Instagram. Og der var simpelthen en, der havde nappet det, uden at lægge sådan noget rigtigt noget op. Så jeg tænkte bare, okay, så må jeg lige finde på noget andet. Så jeg hedder Bubber Instagram. Nu kan man sige, at den er jeg glad for. Jeg bruger den cirka et par gange om ugen. Og... Okay, nu er vi nået til talkshows sidste del, som er ude af synk-kategorien, hvor vi hver uge udfordrer vores gæst. Og i dag så skal vi lave den challenge for YouTube, som hedder What is a Challenge? Der går ud på, at I to I får en ting i hænderne, som I skal gætte, hvad er. I får de samme ting i hænderne, så I må ikke gætte højt, før jeg siger til. Mm. Den, der gætter flest rigtige, vinder selvfølgelig, og der er en super cool præmie på højkant, så gør jeg umage. Sådan. Okay? Yes. Bubber, du får lov at starte med den første ting lige her. Jeg har den der foran dig. Ja. Ja, altså jeg har jo virkelig mærket her. Ja, er du klar til at sende den videre? Ja. Okay. Hans-Peter, vil du have? Yes. Hvad tror I, vi har i hænderne? Jamen, vi har en maske. Ja. Jeg tror, vi er over i en hest. Det tror jeg også. Det tror jeg også. Okay. Jamen, det noterer jeg. Så har vi næste ting her. Som er lige der. Så er det fint. Ja. Du er under pres, Peter. Ja. Hvad, Bubba, har du et bud på, hvad du lige har haft i hænderne? Ja. Er det en julesløjfe? Mhm. Hvad tror du, Hans Peter? Jamen, jeg vil også sige julesløjfe. Okay. Så er der det næste her, som du får der. Hvad? Er det plastik, eller er det... Det siger jeg ikke. Nej. Ja, nu er det dig. Jo, jeg har et bud. Ja? Nej. Okay. Den er svær, den her. Mm. Vil du så starte den her gang, Hans-Peter? Ja, altså det er i hvert fald noget tape rundt om, det kunne være en ballon med noget mel i, eller et eller andet. I hvert fald noget vand, et eller andet. Ja. Altså jeg troede, det var en lille avocado, eller sådan en passionsfrugt, eller noget. Ja. Men det kunne jeg så dufte. Det var det ikke, for den dufter for meget plastik. Altså, jeg kan ikke komme nærmere end en kedelig punkteret bold. Okay, sidste ting her. Ja. Som kommer. Ja. Er det to? Yes. Det lyder fandme interessant. Jeg er helt sikker. Det er det. At den er meget stor ting. Jeg ved det godt. Ja. Har du et ord i? Ja. Okay. Har I et bud på, hvad det er noget med helium. Det er det nok, ja. Og det er en ballon. Ja. Og så tror jeg, at det er en bogstavsballon. Okay. M for maze. Ja, det siger jeg. Okay, jamen I må gerne tage bindene for øjnene af. Og så er vi endt i den uheldige situation, at I står lige. Det er helt vildt. Den eneste, I ikke kunne gætte, det var den her passionsfrugt. Hvad var det? Det var en passionsfrugt. Ja, så du var vildt tæt på.
Ah, det må gælde så. Men jeg fortrød den. Ja. Hvad siger du til præmien? Jeg synes, vi skal lade vores gæst få den. Vil du hente den? Yes. Du er nemlig den heldige vinder af et mæskrus. Så var det så et M? Det var dem. Ja, det var helt rigtigt. Ja, det er klart. Ja. Tak. Og, selv tak. Og tusind tak, fordi du havde været med i dag. Det var selvfølgelig afslutningen på vores challenge. Ja. Og, ja, vi er som sagt sindssygt glade for, at du havde lyst til at tage dig tid til at være med. Tak, fordi du ville se mig. Selvfølgelig. Og tusind tak, fordi I har set med derude. Vi ses igen på næste torsdag til mere underholdet. Det gør vi. Hej.